5, 4, 3, 2, 1, afslag! For tredje år i træk afholder Kerteminde Sejlklub Big Boat Challenge, en kapsejlads for store kølbåde i og omkring Danmark. Startlinje 2, prøv at droppe det her. Deltagerne er kølbåde mellem 35 og 70 fod med besætninger af 8-18 mands størrelse. Der er tilmeldt 44 både til start, heraf to rene kvindebesætninger. Afviklingen af sådan et arrangement kræver mange hænder, men også et sikkerhedsapparat, hvis noget går galt. Marinehjemmeværnet deltager med et sikkerhedsfartøj, der samtidig anvendes som dommerbåd og base for mange småfartøjer, der bruges til at afvikle mange funktioner i sådan en kapsejlads. Topmærk 2, I er på position. I dropper bare og lægger afvisermærke. Gasterne fra Marinehjemmeværnet stiller fartøjets mange faciliteter til rådighed, men deltager også med et indsatshold, pumpeassistanceberedskab, betjener startpistol, signalflag og anden hjælp til dommerne. Så ned med vi. Ja, vi ned. En reporter sender direkte via mobiltelefon kommentarer ind til havnepladsen, hvor kommentarerne bliver transmitteret direkte over havnens lydanlæg. Der bliver ikke lagt fingrene imellem, og indimellem kommer fartøjerne meget tæt på hinanden. Og indimellem mere end tæt på. Sidst i løbet skal måltiderne noteres. Når hovedfeltet kommer ind, passeres mållinjen ofte af 2-3 fartøjer på én gang. Her hjælper gasterne fra Marinehjemmeværnet også til med at notere måltiderne.